Kevin, you can't believe that. Yeah. Ich
Huh? Oh my god! Jeg har taget billeder også. Ej, man. Hej, hej. Hej, hej. Hej, kommer I også en gang? Hej. Det ligner vi ikke, den har, nej. Altså, man kan ikke, den har nok fået en gul vores togvogn der, og måske. Så gedefolk er jo udlagt, men ikke. Yeah.
Ej, de var så chokerede i går, da de væltede. Ja, til.
bukse.
Så. Thank you.